Så ska vi prata om kök och vi har Nobias vd Preben Berger hos oss. Välkommen. Tack. Nobia är ganska nyligen, nyligen, men när blev det börsnoterat? På 2000-talet? Ja. Och Nobia är en koncern. Ska du berätta vad den består av? Ja. I dag er vi en renordnet kökskoncern. Så det vil sige, da vi Nobia började i 96, der kom vi egentlig fra store havde en division, der hed Store Bygprodukter, og det var både kök og døre, fønstre, og man havde også en byggematerialekæde. Og vi blev købt ud af en kapitalfond, Industrikapital, i 96, og så kom vi på børsen i år 2002. Og der blev den bedste beslutning truffet, mener jeg, nemlig det, at vi skulle renordne os som et rent köksforetagende. Ni också koncentrerar er på en annan sak, nämligen på Norden och Europa. Ja. Varför? Jo, fordi köksmarkedet er utrolig fragmenteret. Der er mange små virksomheder. Og vi tror, at selvom vi er de største i Europa i dag med en omsætning på 15 milliarder, så har vi fortfarande en ganske lille markedsandel, under 10% i Europa. Og vi tror, at det er bedre at have større markedsandele på et mindre område, end at sprede sig over hele verden. Hvor har ni era bästa marknadsandelar någonstans? De bedste markedsandele har vi i Norden og i England. Og i England har vi en markedsandel på omkring 30%, og det er nogenlunde det samme i Norden. Ni har splittrat er på en rad märken. Ja. Varför det? Jo, vi har omkring 20 olika mærker, 20 brands. Ja. Og vi tror, at det er bra for at få store markedsandele at benytte flere olika varemærker. For eksempel, jeg kan tage i Finland, der har vi 3 varemærker. Et, der hedder Petra, et, der hedder Parma, et, der hedder à la carte. Hvis vi tager en typisk finsk by, så er der 2 byggematerialehandlere. Den ene får vores ene varemærke, der hedder Petra, den anden får det, der hedder Parma, og så har vi selv en franchisebutik, der hedder à la carte. Kunderne ved ikke, at bag ved det her er det egentlig den samme virksomhed. Og selve komponenterne, mange af de komponenter, vi bruger i disse 3 olika brands, de er præcis de samme. Alt det, du ikke ser som kunde, gongjern, låder osv., det er de samme komponenter, så der kan vi bruge stordriftsfordele. Representerar de här märkena olika segment när det gäller kostnaden, så att säga, priset? Ja, det gør de, og vi prøver at rette disse brands til olika kundegrupper og sige, dem der vil betale rigtig meget, der vil vi lave det og det brand. Dem der vil have en mere økonomimodel, der vælger vi det her brand. Og prøver at tilrette dem til de olika kundegrupper. Vad ser ni som ert främsta försäljningsargument? Det er funktionalitet. Det at køkkenet bringer dig mere funktionalitet, at du ikke skal bukke dig ned og kravle på gulvet og komme ind bag i skabet, men kan trække låder ud, at det er funktionelt at jobbe i køkkenet. Det tror jeg er det vigtigste. Vad är det då som är det största hotet mot er verksamhet idag? Det tror jeg er beskæftigelsen i samhället, fordi vi har jo alle et kök, så hvis du er lidt usikker på fremtiden, så kan du tage denne her attitude og sige, nej, nu venter vi og ser. Så arbejdsløshed, hvis sysselsætningen den falder, det tror jeg er det største hot. Og derfor er jeg mycket nøjd med at se udviklingen, som den har været her det sidste år. Selvom det har været en turbulent tid, så ser det ikke ud til, at arbejdsløsheden den stiger. Det har varit tufft och ni har försökt att minska kostnaderna. Ja. På vilket sätt? Vi har først og fremmest så har vi stængt og solgt små fabrikker. For et år siden havde vi 20 fabrikker i Nobia. I dag har vi 15. Og jeg tror på, at det er bra med lidt færre, men større og mere effektive fabrikker. Tidligere var det sådan, at en fabrik
serviceret et brand. I dag ved at flytte, der har vi flyttet flere brands ind i en fabrik, men ved at vi bruger de samme standardkomponenter, så kan vi få en mere rationel produktion. Og da vi er i Vesteuropa med høje kostnader, så tror jeg på, at skal man være her, så skal vi være effektive, og vi skal effektivisere, vi skal automatisere i fabrikkerne. Og derfor skal vi have store fabrikker med store volumener, som vi kan retfærdiggøre af en høj automatiseringsgrad. Bostadsbyggandet har ju varit lågt. Ja, mycket lågt. Vad betyder det för er? Det har været et af de største problemer for os, at i Norden, at nybyggeriet er faldet med mere end 50%. Vi har en mycket stor markedsandel i nybyggeriet i hele Norden, så det har været meget dårligt for os. Hur ser du då på fremtiden? Jeg ser lyst på fremtiden. Jeg er sikker på, at nybyggeriet vil stige. Jeg tror, det var all-time low sidste år i 2009. Vi kan allerede se, at det bør at stige, men det er små tal. Hvis jeg tager for eksempel Sverige, sidste år blev der påbegyndt 16.000 nye boliger. Da det gik bedst i Sverige, så blev der påbegyndt mere end 70.000. Den svenske regering, tror ligesom vi gør, at det reelle behov er nok mellem 35 og 40.000 boliger. Så det skal nok komme, men det kommer til at tage lidt tid. Ni har en målsättning på att nå ungefär 10% avkastning. Ja. Hur långt är det dit? Ja, det kommer helt an på. Vi gør mange ting selv for at bringe vores kostnader ned. De fabrikker, vi stængte sidste år, har betydet, at vores kostnadsmasse er faldet med 130 millioner per år. Og det er jo altså kostnader, vi vil spare hvert år. Men for at komme op på de 10%, så har vi også brug for lidt hjælp fra markedet. Så frågan er, hvornår kommer der lidt mere gang i hele nybyggsektoren? Når den kommer, så kommer vi også op på disse marginaler. Tack Preben Berger som är alltså VD och koncernchef för Nobia. Tack så mycket.